Thank you.
Thank you.
Thank you.
alle sammen kigger. Lyden af min egen stemme er en smule akavet. Akavet, de der sko, der trapper over sig selv, som der kigger. De alle sammen kigger. Vi er så fucking kulturelle, som vi står her og føler kunsten indeni. Det hele er på væggen. På væggen, alle de her tags, som der tagger på kroppen, som der er på kroppen. De her udstyr, den her citron, som der er i min krop. I min krop, som jeg ikke helt så godt kan være i. Som der er i alle de her prikker. De her prikker, som der stiger på mig, så kultiveret, så kulturelt, som vi alle sammen er her. Jeg går lidt rundt nu, jeg ved ikke helt, hvorfor jeg går, men nu gør jeg det. Det hele er lidt ubehageligt, men vi gør det alligevel. Den her ubehagelighed med keglerne på os. Den her lyserøde prik. Hvorfor er den der prik der? Der er nogen, der har glemt deres udstyr. Deres udstyr. Jeg ved ikke helt, hvorfor de har glemt det her udstyr. På tæppet, som der også kigger på mig. Alle kigger på mig. Hvorfor kigger de alle sammen på mig? Er det fucking interessant, det her, hva'? Er det interessant, hva'? I synes alle sammen, det er så fucking interessant, som I står her og kigger, hva'? Som de kigger. De alle sammen kigger. Jeg ved ikke helt, hvorfor det er, vi kigger, som vi er samlet her, men alligevel er vi her. Vi er her alle sammen. Hvorfor er det lige, vi akkurat er her på den her dato? Jeg ved det ikke, men jeg er her alligevel, som vi alle sammen er her. Hvorfor er vi her? Ja, det er livets store spørgsmål, hvorfor spørgsmålet er her. Men det er her. Nu stiller jeg det. Hvorfor er det, jeg stiller det, de her ledninger, og nu kommer de ind med lort, alt deres fucking lort. Alt det her lort, det her skrammel, ligesom mig. Jeg kan huske, da jeg var lille, lagde mig i første stilling i et badebassin, men jeg fyldte stadig masser, selvom jeg ikke fyldte noget. Jeg ville ønske, at jeg havde en maske, sådan, så jeg kunne være en del af mængden. Den der mængde, som jeg så gerne vil være en del af, men aldrig kan blive en del af, fordi jeg er den, jeg er. Den, jeg er, det er det store spørgsmål igen, det der spørgsmål, som vi alle sammen stiller os selv hele tiden. Men vi ikke rigtig ved, hvorfor vi gør, og nu går jeg frem og tilbage, fordi jeg igen er utilpasset, og jeg ikke helt ved, hvad jeg skal gøre med min krop. Men min krop, den er det dog, og folk, de har glemt deres lort. Hvorfor har de glemt deres lort? Sprit, skal vi brænde noget af? Jeg har brug for at brænde noget af en gang imellem. Lidt for at føle røgn og føle, at jeg kan være i live. Som en eller anden pyroman. Jeg ved ikke helt, hvorfor den tendens er der. Men den er der alligevel. Det der kryds i jorden, det er måske her, jeg skal stå og lige føle mig lidt vel tilpas. Hvor føler jeg mig vel tilpas? Nej, ikke alligevel. Jeg tror, jeg begynder at gå lidt mere. Jeg tror, jeg skal gå lidt oven på det her. Ej, det var da ikke klart. Nej, det var det ikke. Jeg går herover igen, hvor krydset, hvor jeg føler mig vel tilpas. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg sagde det, men det gjorde jeg nu alligevel. Båndoptageren, den føler som mig en gang i min barndom. Jeg vil så godt have mange af de der ting, fordi jeg føler, at jeg så kan blive en del af mig selv. Mit ældre barn til den der børnefødselsdag, jeg aldrig helt fik. Men jeg fik den nu alligevel. Det var en stor løgn, det jeg sagde. Jeg tror, jeg skal gå lidt hen til jer alle sammen. Hvorfor kigger I ikke på mig? Jo, I kigger på mig. Så kig nu på mig! Så kig nu på mig! Tak. Det var lige det, jeg havde brug for at føle, at jeg kunne være i centrum igen. Hvorfor kigger du ikke på mig? Så kig nu på mig! Tak. Det var lige det, jeg havde brug for. Jeg har altid godt ville være en trommeslager, men jeg har ikke helt kunne finde ud af det, fordi den der rytme, den var der ikke helt i kroppen.
har dem. Jeg har aldrig helt kunne finde dem. Nej, jeg har ikke helt kunne finde dem. Der er det, nej, den var lille, den var ikke pink, den der plet, som jeg så. Nej, nej, nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved.